Om det er fordi, vi lider af et nationalt mindreværdskompleks, ved jeg ikke. Men sikkert er det, at vi hader inderbanen. Ingen skal fortælle os, at vi er små, uerfarne, langsomme eller begyndere. Derfor holder vi ikke ret meget af begynderbakker. Heller ikke selvom vi er begyndere. I samme øjeblik, vi har mulighed for det, så kaster vi os ud på røde og sorte pister. Ikke at vi nyder det, men for de fleste danskere, det kan vi lige så godt indrømme, der er det vidunderligt at kunne blære sig med, at man har kørt ned af den sorte, mørkesorte styrtløbspist her på Kvitfjell i Norge. Det er Norges dejligste. Lad det være sagt med det samme. Man får hverken mere sex, kærlighed eller gratis øl i barn. Tak skal du have. Bare fordi man har gjort noget, som man egentlig ikke turde. Det der med at bryde egne grænser, det er stærkt overvurderet. Desuden så har carvingskiene gjort de blå pister til de sjoveste. Og her kommer carvingskiene til sin ret. Her kan de nemlig rigtig komme ud og skære. Prøv lige at se det her. Et cirkelsving. 360 grader. Det er carving. Up. Wait on your front leg. Gør det aldrig. Bella donna. I need the money. Jeg ved godt, jeg har sagt det før. Super. Forza Italia. Tag det, børn. Ski, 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 ski.